Hallo, hallo. Hvad dag er det i dag? Det er i dag torsdag den 28. oktober, hvilket vil sige, at der er 3 dage til Halloween. Ikke? Der er 3 dage til Halloween. Og Halloween er lige med græskarudskæring. Min mor har været ude og købe nogle græskar til os i dag, som vi skal lave sammen. Min mor, min søster, Niels og jeg. Og det gør vi her til aften, hvilket bliver super hyggeligt. Og så skal vi selvfølgelig stilles udenfor, så vi er mega klar til Halloween om 3 dage. Den kunne jeg godt finde på at bruge. Den er næsten aldrig. Den er sådan lidt Frankenstein-agtig. Ja. Det kunne man godt lave. Hold op, og vi hygger. Jeg er blevet færdig med mit græskar. Du er blevet færdig med dit græskar. Vi er alle sammen blevet færdige med vores græskar. Og vi har fået set den. De smager. Hvis vi har tingene til det herhjemme. Hell yeah. Skal der honning i? Nej. Bake some cake. First thing you wanna do, yeah, it's turn it. Donnie's, it's a Donnie's chocolate. Donnie's chocolate, man.
dag, der har vi været en smuttur hjemme hos min far, for at jeg skulle have overført nogle lydfiler. Og efterfølgende er vi kørt hjem igen og pakket en taske, og så er vi smuttet hjem til Niels. Og ellers så har vi faktisk ikke lavet noget synderligt i dag. Regner måske med, at vi skal se en film her senere.